Jeg er glad for at se jer her i Pink Lady-køkkenet. I dag skal vi lave en asiatisk inspireret opskrift. En æblekompot med passionsfrugt og crumble, lakerede dybhavsrejer og tilhørende æblechips. Retten er nem at lave, og den vil imponere dine gæster. Til denne opskrift skal du bruge følgende ingredienser. Til marinaden: 4 dybhavsrejer, lidt honning, revet frisk ingefær, 1 fed presset hvidløg, soja, lidt olivenolie, en knivspids allehånde, samt balsamico-eddike. Pil rejerne, men lad dem beholde hovedet og den sidste ring. Skær ryggen op og tag tarmen ud. Sæt dem på et spyd. Bland alle ingredienserne sammen til marinaden og pensel rejerne med den. Stil det koldt. Til kompotten lavet af Pink Lady-æbler med lette passionsfrugtnoter skal du bruge 3 Pink Lady-æbler, 20 gram sukker, 30 gram smør, 2 passionsfrugter, salt, peber og vand. Skræl æblerne og skær dem ud i tær. Skær passionsfrugten over og kom frugtkødet i en si for at fjerne de sorte kerner. Smelt smøret i en gryde og kom æbler, sukker og saften fra passionsfrugten i. Læg låg på gryden og lad kompotten simmerkoge. Om nødvendigt tilsættes der lidt vand. Æblerne skal være helt kogt ud. Tilsæt salt og peber. Sæt kompotten til side. Du skal bruge følgende ingredienser til at tilberede den tilhørende crumble: 30 gram mel, 15 gram rasp, 30 gram smør, 15 gram mørke sesamfrø, pistacher og cashewnødder, saltblomst og peber. Hak nødder og pistacher. Bland det hele med smør, mel og rasp. Tilsæt salt og peber. Blandingen smuldres med fingerspidserne, til den bliver groft grynet uden at ælte den til dej. Stil blandingen koldt i 20 minutter. Fordel den grynede blanding på en plade og bag den i ovnen ved 180 grader, til den bliver gylden. Til æblechips skal du bruge 1 Pink Lady-æble, strøsukker, en halv citron. Vask æblet og skær det ud i fine runde stykker i hele æblets bredde. Hæld citronsaft over æblestykkerne. Strø lidt sukker på et stykke bagepapir. Læg æblestykkerne på fladen og sørg for, at de ikke rører ved hinanden. Strø nu sukker over æblestykkerne. Sæt dem i ovnen ved 80 grader ved varm luft og lad dem tørre i cirka 2 timer afhængigt af ovnen. Æblestykkerne må ikke blive brune. Træk æblechipsene forsigtigt af papiret, inden de bliver kolde, så de ikke går i stykker. Svits dybhavsrejerne i lidt olivenolie. Til sidst tilsættes resten af marinaden ved meget svag varme. Kog panden af med balsamico-eddike og skru ned for varmen eller tag panden af blusset. Læg en skefuld crumble på en tallerken. Læg en rund klat æble- og passionsfrugtkompot på det og sæt nogle æblechips i den. Anbring de 2 spyd med dybhavsrejer på tallerkenen, strø lidt hakket pistacher og sorte sesamfrø over dem. Hæld lidt sauce over det, samt lidt friske grønne skud. Vi ses snart igen til nye kulinariske oplevelser.